klimpreri af Georg Brandes. O, for et kys af denne mund. O, for en gang med henrykt hu ved sommertid, en aftenstund af denne mund at kaldes du. Dage jeg gav, uger jeg gav, gik ung i min grav. Smil da til mig, du rosenkind. Ser til min nød i øjne grå. Lad mig dog ej med sorg i sind, af savnet dræbt før tiden gå, uden et kys, uden et ord i den kolde jord.